Det handler ikke kun om at tegne et eller andet, der ser fantastisk ud. Men det skal jo samtidig være noget, der så er byggbart og holder budgettet. Dog uden at blive kedeligt. Det handler om at finde den rigtige idé blandt de mange idéer, vi har. Og ligesom sortere ud i det. Og så til sidst, så står man med noget, man tror på. Det starter enkelt og lidt dumt, og så bliver det sådan mere og mere raffineret, mere og mere forfinet. Til sidst så sidder man faktisk og tegner på den enkelte mursten nærmest, så man zoomer lige så langsomt ind på det helt store billede, og så til sidst så sidder man virkelig med hænderne på hver fuge og hver liste og så videre. Altså noget af det, vi kiggede på, det var, hvordan vi kunne referere til det historiske landbrug i Danmark. Og den trelængede går i sådan en klassisk bygningsikon, som alle kender. Det er egentlig der, vi har taget de 3 længer fra, som man sådan ret tydeligt ser i byggeriet. Der er de 3 arme, der åbner sig som vifte ud mod landskabet og udsigten i nord. Og det er 3 længer, og imellem de længer, der er der gårdspladser. Det skal jo være en bygning, der i alle detaljer signalerer, hvem er vi, hvad er vi for en virksomhed, hvad er det for nogle værdier, vi står for. På et tidspunkt, så er man nødt til faktisk at have noget sparring. Fordi tit så står man med muligheden for at gøre tingene på flere måder. Lad os sige, at man skal gå omkring hjørnet med en sten, og man så har et fremskudt murværk, så vil nogle af stenene jo blive for korte, kunne man sige, til at nå omkring. Og så viser det sig faktisk, og det der har jeg ikke været med til før, at de kan godt på værket lave en vinkelsten. Så kan man godt mærke, at så kommer man i hænderne på nogen, der er eksperter og laver det her fra morgen til aften hver dag, og som har en meget, meget større referenceramme selvfølgelig, end vi selv har. Det er sådan en ret fed efteruddannelsesproces at virkelig arbejde sammen med sådan nogen som Randers Tegl. Så kommer man ud af det på den anden side og tænker, det var fedt, det kan vi nok bruge en anden gang. Så er man pludselig meget klogere. Det er jo det, der også gør det spændende at gå i gang med et projekt igen og igen og igen. Vi går hele tiden i gang med nye projekter, og der er jo aldrig 2 af dem, der er ens. Heller ikke selvom man vælger at sige, nu skal vi også, næste gang her skal vi også lave mursten, så bliver det bare igen på en anden måde. Det er jo også det fede ved at arbejde sammen, både med folk på kontoret, og så i virkeligheden også med entreprenøren. Det er jo, at tilsammen er vi jo det fuldendte væsen, der ved det hele. Men vi har ligesom hver vores områder. Vi har fået en sten, som kun findes det ene sted. Og det er der også noget virkelig fedt over, når man laver et hoveddomicil. Så skal det være noget specielt, og så skal det være deres egen og deres unikke one-of-a-kind sten. Så det er der også blevet. De fleste bygninger i Danmark, de er jo lavet af mursten. Det er noget, alle danskere forbinder med kvalitet. Og jeg tror, det har noget med, alle har holdt en mursten i hånden og kender til stenens tyngde og holdbarhed. Så selv hvis man synes, at bæredygtighed det interesserer mig, ikke er ligeglad, så er man nødt til at beskæftige sig med det. Og man er også nødt til at beskæftige sig med det på en intelligent måde. Det er jo kun sat op imod livstiden, at man kan vurdere, hvor meget energi det er rimeligt at bruge på at fremstille en bygning. Det kræver noget energi at fremstille en mursten, men det kan stå utrolig længe. Det står også, når vi ikke er her mere. Mange af de ting, der er med bæredygtighed, er egentlig ikke rocket science. Det handler bare om at være i den tilstand, hvor hver gang man træffer et valg, så har man det bare med. Hvis man skal lave noget, der kan stå i mange år, uden at folk får lyst til at rive det ned og bygge noget nyt, så skal man lige gøre sig lidt ekstra umage. Men det har du gjort i kærlighed til faget, men også for at give noget til dem, der skal være i bygningen, og dem, der skal opleve bygningen. Det er bare at gøre det lidt ekstra godt for nogle andre.